tror jeg, der kommer en ny. Det er Joachim. Og Joachim han får 48,7. Så har vi den næste. Kan du se, hvem der er, Joachim? Det er Malte. Han ryger på 53,4. Og den næste. Det er Jakob. Han ryger på 56,0. God tid. Og så har vi er det en af vores? Ja. 49,7. Og det er Peter. 54. Jeg fryser fingrene, skulle jeg helst sige. Og der har vi Mark. 43,2. Klæder solen. Jeg er træt i armen. Og der har vi Morten. 48,9. Og ikke en af vores. Er vi der alle sammen? Ja, det tror jeg, ja.